så er det beatet. Så spiller vi på alle de sorte. Der var der 2, og så den der, og den der også. Det er altså den der, og den der, og så går den ned på den der nede, og den der, og den der, og så på et tidspunkt så er det den der, og den der. Godt, det er det. Det skal også være til at klare. Så, god fornøjelse, og hej hej. Smiley.